fra sted til sted, i stedet for at gå og nøle til at være med, fordi så kommer vi hurtigere igennem, så kommer vi hurtigere i gang med opgaven i Ilum Magasin, så har I mere fritid, inden vi skal sejle. Ikke også? Så for jeres egen tid, hold koncentrationen. Lige nu arbejder vi. Ikke? Når vi går imellem tiden, så har vi fri, der kan I gå og snakke. Men have respekt for dem, der har forberedt noget. Ja. Ikke også? Jo. Værsgo. Okay, det er ved Nyhavn. Det her, det er de kendte boliger til. Kendte boliger. Det er dem, alle der billeder af, alle maler af. Det er alle de der huse, som vi fik til farver. Det er en lille hyggelig gade, hvor der er restauranter hele vejen nedad. Og om sommeren, der sidder folk herude, og så er der stort set proppet herude, fordi det er turistområde, det mest kendte turistområde her. Det er lige her. Hvad skal det være? Og det er også her, du kan komme på Knæhundparken og på Andersen, han bruger meget på Kaboder. En af dem her, der har boet i København. Der bor på at jeg var på plads. Ja, det kunne godt være. Jeg står der. Hvor sejt er det? Røde bygning. Den er lige der. Og det ældste hus på Nyhavn, det blev bygget i 1680. Bygningerne, de er temmelig gamle. Ja. Så de holder rimelig godt, og de er utroligt populære mellem turister. Dengang i H.C. Andersen, før H.C. Andersen, der var det alle de der narkomaner og voldtose. Seriøst? Godt for næste. Nu er det faktisk en dyre boliger. Nu er det en af de dyreste boliger, der kan bo i. Det er dem her. Vildt. Ja, skal vi have en hos? Yes. Så er det godt til sig.